Nej. Hej venner, og velkommen til den her video. I dag er det lørdag, og det er den... Faktisk ikke, hvad dato der kigger lige. Det er den 18. september, og klokken den er 10:30. Jeg har været op siden klokken 9, eller har været, i hvert fald været vågen siden klokken 9. Og nu vælger jeg simpelthen, at nu skal jeg i gang med min dag, så nu vil jeg gå i bad lige om lidt. Inden det, så vil jeg jo bare lige fortælle, at i dag er det en helt almindelig lørdag, hvor jeg ikke har nogen planer andet, end jeg er blevet inviteret til fødselsdag senere ved Barra. Og så har jeg snakket lidt med Astrid om, at måske skulle Jørnes, men det er ligesom om hun ikke svarer, så jeg ved ikke lige, hvad hun har gang i. Men hun svarer nok lige om lidt. Og ellers, fødselsdagen er først i aften, så jeg skal lige have fundet ud af, hvad jeg sådan skal have dagen til at gå med, men jeg tænker i hvert fald, at jeg har en tøjvask, som jeg skal have sat over, så det vil jeg i hvert fald gøre i løbet af dagen. Og så tænker jeg også, at jeg vil i hvert fald gå en tur, men det kommer nok også til at... Den tur kommer nok til at gå til Jørnes, og ja, så ser vi lige, hvad der ellers kommer til at ske. Men ellers tænker jeg faktisk, at senere vil jeg fortælle lidt om min nye uddannelse, som jeg har startet på. Som I kan se i sidste video, som jeg fortæller lidt om, det er sådan lidt en opstart, mig og Astrid, der tager til Helsinge. Så hvis I kan se det, så kan I lige gå op i i-kortet, eller hvad man kalder det, og se den video, som er første step på vores rejse. Og nu er vi jo egentlig kommet i gang med uddannelsen, og vi har været i gang i faktisk en måned. Det vil jeg fortælle om senere, men nu vil jeg i hvert fald hoppe i bad. Imens jeg går i bad, så kan I lige få lov til at se et lille klip af, at jeg startede faktisk vloggen i går, hvor at jeg modtager en lille gave. Yeah. Seriøst. Jeg er lige kommet ind ad døren. Har modtaget en pakke, og det er fra Stine Winter. De har sendt mig en lille gave. Dem har jeg på nu. Denne her. Så pæn. Og virkelig, virkelig, virkelig fin. Oh my god. Og det samme over i denne her. Wow, og så har jeg fået den her earcuff, hvis man også kan se den her oppe. Ej, det blev jeg lige så glad for at lige komme hjem til. Oh my god, yay! Skal jeg lige komme ud og flagre lidt med de her nye øreringe? Wee! Ej, jeg er så glad. Wow, de er så pæne. Og nice, at det også er med sådan lidt farve, så det ikke bare... Jeg elsker de her almindelige, som jeg også har, men det er fedt at sådan få noget, der er farve. Tak, bare Stine Winter. Kærlighed. Så er jeg blevet færdig i bad. Jiha, juha. Astrid, hun er på vej fra Vandløse af og herind, eller til Østerbro, så jeg skal lige pakke min taske, og så skal jeg afsted. Vi skal hen i Jørnes og kigge på noget tøj til hende, fordi vi træner op på uddannelsen helt vildt meget, så vi har brug for ekstra træningstøj. Og Jørnes, de har bare en masse gode sweater og, hvad hedder det, træningsbukser, eller ikke træningsbukser, men mere joggingbukser. Det kan vi vildt godt lide at træne i, så derfor så tager vi derhen og kigger. Jeg har faktisk forleden stillet igennem deres hjemmeside, så jeg ved ikke lige, om jeg har brug for flere, måske lige et par, men det ser vi lige, når vi kommer derover, fordi altid, når jeg kommer derover, så har de ikke min størrelse, og jeg kan godt lide, når det er rigtig baggy, så jeg tager det i en large eller en XL, og så er det sådan en rigtig dejlig pose. Men ja, nu ser vi lige, men jeg pakker sammen nu, og så mødes vi med Astrid. Hvad er det for en hot lørdag, der går der? Sommer, sol. Hej Astrid. Vi har lige fået en lille juice, en lille shaker, og der stinker. Der stinker her ved... Ej, vi sidder her ved en kloak, der er lige hernede. Og der stinker. Der kommer sådan en dunse nogle gange. Der stinker. Nej, jeg har virkelig dårlig mave nu, fordi vi kan lugte det. Fy for en lederobade. Fy for en lederobade. Fandme ulækkert. Vi tager ind til Gamle Strand, så vi gerne lige vil snakke om uddannelse, fordi Astrid går der også. Så det vil vi gerne lige snakke om på et eller andet tidspunkt. Det skal vi nå, inden du tager hjem. Ja, selvfølgelig. Vi tager afsted. Farvel til lugtende Johnny Juice på Østerbro. Vi havde snakket lidt om, eller jeg havde fortalt jer, at jeg gerne ville have Astrid med ind over og kunne fortælle lidt om dansuddannelsen, som vi har startet på. Og det synes jeg faktisk lidt, vi kan snakke om nu. Ja. Fordi vi har jo gået der i en måned. 4 uger stoppede i går. Ja, det er gået stærkt. Det er virkelig gået stærkt. Der er nogen, der sådan spørger mig sådan til dagligt om, hvordan sådan en uddannelse er bygget op sådan i forhold til skemaet og sådan noget. Og jeg tror, at den bedste måde, vi sådan kan fortælle på, er, at vi møder ind kl. 9:30, så har vi sådan en morgen prep, hvor vi selv
styrker kroppen, eller sådan gør den klar til selve dagen. Mm. Og så har vi første modul, som oftest er fysisk træning eller floorbar. Yeah. Og det kan faktisk, nogle gange kan det også godt være anatomi, det har vi haft i den her uge her, eller kostvejledning har vi også haft. Så de første timer er meget sådan fysisk træning, eller sådan, hvad skal man sige, sådan noget vejledningskursus, det hedder det jo ikke. Teori. Ja, teori. Ja. Så teori eller fysisk træning. Og så andet modul, der har vi floorbar, ja, fysisk træning eller almindelig danseteam. Og så har vi styrke 3 gange om ugen, ikke? Ja. Mandag, onsdag, fredag. Og så sidste modul er altid choreo team. Ja. Lige sidste uge havde vi 2 dage, hvor vi havde fysisk træning. Men ellers er det altid choreo. Noget med en lærer, som kommer og giver noget koreografisk. Mm. Og det er mega nice. Så den sidste halve time fra klokken 3 til halv 4, der plejer vi, vi skal altid, og det er noget af det, der er faktisk vildt godt ved uddannelsen, det er, at vi skal møde op og varme op selv, og så skal vi også slutte selve dagen af med at strække ud. Og det er virkelig noget, altså tit var man sådan, at man orker det ikke. Ja, nu har vi ligesom en halv time, så vi skal ikke rigtig tænke over det selv. Præcis, og det er virkelig godt for ens krop, fordi jeg husker selv fra de danseskoler, eller de steder, jeg har danset før, hvor jeg bare har taget timer, der tager man timer, og så tager man hjem, ja, og så er ens krop bare så smadret bagefter. Og her, men det er også fordi, der ikke er nogen andre, der gør det, så man, altså hvis man skal strække ud, så skal man gøre det som den eneste. Ja. Og det har man bare ikke lyst til. Og nogle gange er det sådan lidt mærkeligt. Ja. Men det er jo ikke mærkeligt, når man tænker over det. Det er virkelig det bedste for en selv. Mm. Og ens krop. For sådan bare krøksmadret. Ja. Man kan virkelig bruge meget på den her. Det kan man også på mange af de andre, tror jeg. Mm. Men lige i forhold til den her meget sådan fysisk og meget sådan teknisk minded, ja, her i starten. Og så har vi selvfølgelig også koreografiske timer, men det er meget styrke, det der med at gøre kroppen klar til selve det professionelle dansemiljø. Mm. Og hvad der venter os forud. Tak. Tak. Hold op, det er en stor en. Skål. Vi sidder lige på Café Phoenix og skal have noget frokost. Skal bækker, som altid. Men hvis nu du skulle sige noget om, altså hvordan har det været at starte på uddannelsen? Jeg synes, det har været mega fedt at skulle stå op hver dag og bare skulle gøre noget, man kan lide. Ja. Altså i stedet for at skulle på arbejde. Mm. Tage over og danse, og folk er så søde. Ej. Tusind tak. Undskyld, Katrine. Nej, men det var bare lige det, vi ville fortælle, når vi begynder at spise. Og vi kan bare anbefale uddannelsen, og vi vil også gerne fortælle mere om det i nogle andre videoer. Mm. Og vi vil også gerne have nogle andre få uddannelsen med indover. Det kan være mega fedt. Det vil man gerne. Vi sidder lige og spiser et frokost. Burger. Burger. Hello. Hello, dear. Vi skal have den her ind i munden. Lort, du kan ikke hive den af. Okay. Så nu har jeg sagt farvel til Astrid og er lige kommet ind ad døren. Og tænkte faktisk lige hurtigt, at jeg bare lige vil lave et lille mini-haul, fordi der ikke sådan rigtig købt så meget ind. Men vi var i Jørnes begge to, og Jørnes hedder det, og fik lige købt de her bukser her uden elastik for neden, som jeg skal bruge til træning på uddannelsen. Og så havde jeg mega meget lyst til, det er 100 år siden jeg har fået det, synes jeg selv, herhjemme i hvert fald. Pepsi Max fik jeg lige købt på vejen. Ja, så fik vi bare en god omgang frokost, mig og Astrid, som I kunne se, hvor vi lige fik snakket lidt om uddannelsen. Og jeg håber, at I synes, det var interessant. Vi ved jo sådan lidt selv, at vi godt kunne tænke os at fortælle mere endnu. Og også bare sådan give en opdatering sådan løbende, nu længere vi når I på uddannelsen. Klokken er 4:45, og jeg skal til fødselsdag kl. 18:30. Jeg tænker op til da, så vil jeg lægge mig ind i min seng, lige slappe lidt af og finde ud af, hvad jeg skal have på af tøj til fødselsdagen. Og ja, lige finde ud af, hvad der skal ske indtil da, men jeg tænker i hvert fald bare, at jeg skal slappe af. Så jeg tænker, at det er det, vi gør, pakker, tager tingene med ind på værelset og lige slapper en lille bitte smule af. Hej Mikkel! Hej! Hej Blok! Ej, jeg tillykke dig forleden! Hej Dukke! Inden vi sidder her, hvor skal vi lave en? Vi sidder her. Hvad laver man så? Hej Dukke!